Kort, Malle. Må jeg ikke lave noget? Og der står til Amalie fra Julemanden. Ja, og til Sofia. Det er ikke os, der har pakket med. Nå, jeg tænker, at vi skulle starte med dem her. Ej, jeg tror, Malle vil starte med sin gave. Malle starter med gaven. Det kan hun ikke vente med. Jo, I starter bare. Og hvad var det, du ønskede dig, Amalie? Et ægjulsykkel. Hvad har du ønsket dig, Sofia? Et ægte mikrofon. Et ægte mikrofon og tænkekort. Og det har I da fået. Der er noget lige det for noget. Der er da en mikrofon. Jeg beder om en ægte. Ej, den er da sød. Det kan være, du kan synge i den sammen med hesten. Der står dit navn bag på den, hvis du kan se den. Nå, ej, det var da mærkeligt, fordi du har da fået den af julemanden. Så det kan jeg altså ikke forstå. Der står dit navn, hvor vi går. Ja, men det er nok, fordi julemanden ved, det er mig, der står på postkassen, skat. Det skal du slet ikke tænke over. Du skal være glad, hvis det er en ethjulecykel, ikke? Må jeg prøve at se den, men det kan være et batteri. Jamen, du kan da se her. Det er nok, fordi han ved, hvor den skal aflevere. Prøv lige at se her. Pigen synger med den der, Sofie. Den er god nok. En mikrofon med mor. Ja. Men så husk at være taknemmelig. Mor, det er jeg også. Du er bare trættet. Ej, det ligner ikke en ethjulscykel. Jo. Gør det? Jo. Okay. Kan du se det? Jo, det er da rigtigt. Det skal vi da se, Malle. Ej. Jeg tror ikke, Sofie. Hvad sker der? Jeg tror ikke, jeg det er jo egentlig, der synger. Det er ikke mig. Ej, men du kan vist også synge inden, Sofia. Jeg synes altså, den er sej. Kan I sige tak til julemanden? Tak, julemanden! Var det, som jeg havde drømt om? Og fik du en ægte? Jeg havde bare ikke. Hun ved ikke noget om det. Nå, okay. Altså, det var ikke. Altså, tak for trummen, kan du sige, Malle. Altså, mikrofonen, den var ikke helt, som jeg havde drømt om, men den er fin. Nå, han har nok misforstået det, fordi han synes, du var lidt... Ej, var det, Malle? Ej, Malle, så gik dit ønske altså, i opfølse. Altså, jeg har tænkt på, at der var jo sådan... Stativ? Ja. Ej, Malle, hvor er det fint. Wow. Tænk, dit ønske gik i opfyldelse. Skal jeg gøre det? Ikke fandt op af tænderne? Nej, wow. Jo, så er der nogen, der skriver, at man kan ringe til Filias. Skal vi ikke prøve det senere? Åh, det er jo det, så man kan se, at han snupper ind i Tinka. Ja, så prøver vi at ringe til Filias fra Tinka. Det gør vi. Og hvad er I fine i jeres nye julekjoler? Hvornår tog I dem på? Ja, Malla, det er en ethjulecykel. Altså, det er ikke en ethjul, det er jul. Jul. Mor, ja. Først så skyndte jeg mig herind og kiggede, og så skyndte jeg mig også ind og vækkede Amalie. Og så tog vi begge to tøj på, og så vækkede vi jer. Ja. Du gad ikke, du så bare. Jeg skulle lige. Og så kom du. Men jeg har altså stået tidligere op. Er du klar over det, Sofia? Ja. Ved du, hvornår du første gang står op? Hallo, er det ikke juleaften? Skal vi så ikke komme med nogle af de der gaver? Jo, når gæsterne kommer. Ja, så er ikke i gang med det, du. Det er middag morgen klokken 9:30. Kan du huske, hvornår du vækker os? Nej. Kan du ikke huske, hvornår du vækker os i nat? Jo. Jeg troede, du vågnede klokken 3 i nat. Åh, jeg bruger fælles af. Vi vågnede klokken 3 i nat, Sofia gik rundt i huset. Det må vi. Så måtte far lige sige... Far, kan du hjælpe mig? Så måtte far lige sige, at nu... Jeg må ikke skulle du gå ind og putte igen, ikke? Kan du hjælpe?
Så sagde far, at nu skulle du ind og putte igen. Ja. Jeg kunne godt tænke mig at vise. Så fik du din ethjulecykel, hva' Malle? Ja, vi skal dele. Okay, der er mange. Hvor mange er der til hver? Der er den til hver, og så en halv. Åh, oh, det er mange. Hvad med, du tæller op til 18. Fordi vi havde tællet dem før, så det er ikke blevet muligt, som det er. Jeg har 12. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Hold da op med tænkekort. Hvad? Vi har aldrig prøvet for så mange. Nej, det er vildt. Ja, det er 18, og hvorfor er der så 3? Så er der 19 til hver, og så er der en tilbage. Nå jo. Nå, ja. Okay, jeg begynder at åbne den her nisse. Hold da op. Tænk, jeg har fået så mange ting at gå. Der må være en nisse. Der må være en nisse, ja. Det må der altså. Jeg har en. Hvad siger du? Vi fik jo nissehuden i går. Kom og spurgte. Nå, ja, så I mangler ikke flere kort? Jo, vi mangler at tage en kammer, så hulestjerne og hvad er det nu? Jeg vil hulestjerne! Ej, gjorde du? Til farmor! Ej, hvor godt! Her, den lægger jeg her. Det var godt. Og du så mange. Åh, du er træt, Malle. Du er slet ikke vant til at komme så tidligt op. Sofia, vi lægger dem. Hun har heroppe, og lægger den op i julestjernen, den hun har. Mm. Og ved I godt, og alle jeres fans, som der kigger med, ved I godt, Inge, hun er halv trold og halv nisse. Hvem er Inge? Inge, det er hende her. Hun er halv trold og halv... Sofia, alle ser, tænker så. Ja, det ved jeg. Eller, det gør det. Jeg tror også, de fleste gør det. Jeg kan ikke se, det er meget langt til. Åh, nej. Yes. Lidt langt. Ej. Så er det ikke næsten hver dag, jeg skal spørge? Jo, jeg må sige, så er det ikke. Jeg fik portalen til. Til farmor? Ja. Der er også mange kort. Hvad mangler I så? Jeg har stadig mange nu. Hvad mangler I så? Og julemanden holder altid, hvad han lover, så det bare lidt. Det gør han, så det er godt. Ej, nu kommer din mikrofon, Sofia. Så kan du synge sammen med den der. Jeg ved ikke, der er en brugsanvisning, Thomas. Der er en brugsanvisning her. Der er virkelig mange. Jeg tror også, at vi kommer til at få kongkronade på talen. Nej, kongkronade nissehuen, det tror jeg altså ikke. Farmor ender der med at få alle. På grund af os. På grund af nissen eller julemanden, hva'? Ja, også på grund af, at vi får nyårsmanden, og vi er bare heldige, vi får. Ja. Det var jo, men grunden til, at vi fik den, det var, fordi jeg bedte. Jeg sagde det jo til julemanden, så det var derfor, jeg fik den. Vi sagde det, da jeg mødte ham på bakken, ikke? Ja. Så mødte vi julemanden. Jeg sagde, at jeg ønsker mig en mikrofon og tænkekort. Og jeg sagde ikke noget, hvor mange, og så kom han bare. Kom han med så mange. Jeg har ikke fået en nissehund eller kongekronen endnu. Hvad håber jeg at få? Jeg tænker kongen. Nissehund eller kongekronen. Den har det ved jeg. Men jeg håber bare at få en nissehund. Tror bare, hun synes, det er sejt at få nissehund. Jeg har fået en nissehund. Jeg har fået en nissehund 3 gange. Ej, det er også sejt, Malle. Ej, så kan du synge, som du ønsker dig. Hej, mor. Hej. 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 Kan du synge for? Ja, det kan jeg da godt. Så det er sådan, har der givet dig en mikrofon. I'm so my pony. Hvis du trykker den på den der blå. På regnbogen der, så, på den blå. Ja. Så spiller den musik også. Nej, let it go, let it go. Hvorfor har du så lagt dem op i? Let it go, let it go. Alle, hallo, Sofia. Du har været heldig, at julemanden har lyttet til dit ønske. Amalie Susanne Rasmussen, du må stadig bevare troen på julemanden.
Grunden til, at der står adresse på din etjulecykel, var, at julemanden finder ud af, hvilken af de voksne, der bor, hvor de bor. Men den var til dig, Amalie. Bevare troen, kære børn, på julemanden. Og alt det magiske. Nej, mor driller bare. Ej, det var ikke mig, Thomas. Ej, det var altså ikke mig med den stemme, der sagde, vi ses. Det var jo det må være, ej, det må være den her, der sagde, vi ses med sådan en lidt... Ej, nu går den helt i mørk. Sofia. Den elsker fester og skyde med regnen. Den er da cute. Sofia, din, hvordan slukker vi lige for den? Så slukker vi lige. Så står du lige der og venter. Så må Sofia synge med dig senere. Ej, jeg har ikke engang fået med, så hun har kommet med nu. Nå, jamen... Det er hun igen! Ej, Malle, du får den altid! Nu har jeg fået den fire gange. Ja. Nu er det kun dig, du får den. Nu har Malle fået den nisse fire gange, Thomas. Okay, nu lægger vi den lige pittig kort. Og jeg har fået den 0 gange. Men ved I godt, at Holly har fået den rigtige tænkehue? Ja, det ved vi. Ja. Det er lidt vildt. Det sidste pakke. Hvorfor får jeg altid nissehuerne? Det er det sejt, Malle. Ja, men det er lidt virkelig, og jeg var helt sikker på den. Jeg tror, det er, fordi du virkelig ønsker det. Ej, jeg får ikke engang noget. Har du ikke fået nissehuerne? Jeg har ikke. Har du åbnet alle sammen? Ja, jeg har ikke. Ej, hvor har du mange, Sofia. Er du sikker? Ja. Der ligger altså en pakke derovre. Ja. Den er tom. Ja. Det er hurtigt, du kan. Åh, det er hurtigt. Det er hurtigt, du kan åbne 19 pakker. Dem, hun har, så ligger du her. Ah, ja, okay, jeg har. Du har godt nok mange ting, jeg kort, hva'? Jeg har ikke flere pakker. Hvad så, Malle? Skal du prøve din et julecykel i dag? Hva'? Hvorinde? Og jeg er allerede klædt om med jeres juleaftentøj. Hvad siger du? Hvorinde kan jeg prøve? Kan man ikke prøve den indenfor på gangen? Vores gang? Så ikke det falder? Fordi det var gamle julerister, fordi jeg også kørt med min rulleskøjte der. Ja. Hvordan var det, da I vågnede og opdagede, at julemanden havde været der? Hvordan? Jeg nåede ikke engang se det. Sofia, hun kommer bare ind og vækker mig. Du sagde det til. Sofia var allerede op klokken 3. Hun var op klokken 3, indtil far sagde, nu må du ikke... Hun var sådan, julemanden er der! Det er også stort, ikke? Jeg var... Malle! Den bliver sej. Din ethjulecykel. Den bliver sort. Den bliver sort, når den bliver samlet, den ethjulecykel, ikke? Jeg tror, den bliver lilla. Oh, kan du finde ud af at køre på den? Altså, jeg vil godt lidt. Altså, det er ikke så meget, jeg kan. Men jeg øver mig stadig. Ja, ja, man skal bare øve sig. Hvad, så bliver man rigtig god? Men hvordan var det ellers? Altså, troede du på Sofia, der var inde og sige til dig, at julemanden havde været der, Malle? Jeg sov bare videre. Nej, gjorde du? Ja, jeg lukkede bare øjnene, og så sagde Sofia, jeg går ind og tager mit tag på. Nu har jeg åbnet. Gud jo, Simone ønsker sig også en på et tidspunkt. Nej, hun fik vist aldrig nogen. Der kom julemand med stik. Nå, det var rigtig sjovt. Okay, lige ønsker jeres rigtig søde, eller jeres søde følger, vores søde følger, en glædelig jul. Glædelig jul, følger. Ja, glædelig jul. Kan du kigge ind i kameraet og ønske mig en glædelig jul, ikke? Ja, yeah. Men vi laver jo nok en video senere, fordi vi skal ringe til en. Ja, vi skal ringe til Filias. Ja. Hvem er Filias? Nå, der har vi sat fængsel i tænker. Ham der skal vi ringe til. Der står nummeret der. Det gør vi lige om lidt. Ej, lidt senere, ikke? Så laver vi en video, hvor vi rigtig også siger glædelig jul. Og på tænker står der en, det ser engelsk. Og vi skal også have taget et julebillede af os i dag, så vi ønsker alle et glædeligt jul på min Instagram. Og jeg hedder Sanne Ville Family, officielt på Instagram, hvis nogen vil følge os og se vores julebillede. Men tusind tak, fordi I ser med på den her video. Håber alle får en magisk dag i dag. Og husk, at det ikke kun handler om gaver, men bare det at være sammen og kærlighed med dem, man elsker. Malafia, husk. Husk, det ikke kun handler om gaver. Det handler også om kærlighed. Nej, det er bare noget, jeg nævner for alle mennesker. Kan I sige tak, fordi I så meget?
Sofie Silje, tak. Tak, tak. Hej. Og Stan. Tak, Lise Mad. Tak, Lise Mad. Jeg har glædelig. Boom!